til. Derfor så arbejder vi med en værktøjskasse. Det er en skriveværktøjskasse, hvor... Vi har udarbejdet en skriveværktøjskasse, som gør det... på skrivklart.dk. Vi håber, vi høres ved. Nej, undskyld. Vi har udviklet kurset, der hedder Skriv tekster. Okay. Jeg hedder Rikke. Og jeg hedder Kirstine. Nej, du må da sige. Nej, det gør ikke noget. Det er bare ikke. Kom, når man først har råd, så er det en masse. Ja. Jeg hedder Rikke. Der er en telefon. Nej.